Der er dem, der elsker film, og så er der dem, der virkelig elsker film. Som Nicky og kæresten Line, der er fuldstændig vilde med Star Wars. Vi er kommet til det første sted på vores Star Wars-lokationsjagt. Stedet hedder Mesquite Flat Sand Dunes, og som vi kan se, er det en ørken. Men heldigvis ved hjælp af bjergene i baggrunden, er det lykkedes os at finde det spot, hvor R2-D2 kører væk fra C-3PO. Parret bruger 100.000 af kroner, oceaner af tid på research og alt deres ferie på at rejse verden rundt og finde og filme filmlocations med millimeters nøjagtighed. Det er sådan en form for skattejagt at lede efter de her lokationer, ikke? Og sådan en stor succesfornemmelse at finde de her steder, ikke? Nicky er passioneret filmnørd og klipper. Star Wars-videoen tog stadig mellem 100 og 200 timer at klippe sammen. Og Line er pædagogmedhjælper og freelance-fotograf og filmer det hele, når de er afsted. Da jeg mødte Line, der har hun ikke set Star Wars, og det synes jeg jo er sådan, at den vigtighed som menneske simpelthen, ikke? At have set Star Wars-filmene, det kunne jeg simpelthen ikke forstå, ikke? Så vi tog en kavalkade og så dem alle sammen, og i dag elsker hun dem. Parret var i 6 lande for at dække Star Wars. Vi er nu 7 km gåtur fra togstationen i Finse. Og det er her, det store slag finder sted ved Echo Base mellem rebellerne og imperiet. Det er ret fantastisk, at den her kulisse stadig står her. Det er her, Luke Skywalker bor sammen med sin onkel og tante. Kulissen blev bygget i 1976 til den første Star Wars-film, men ses også i nogle af de efterfølgende film. Og det er helt klart en af de mest ikoniske steder for filmene. Selv Blu-ray-samlingen har den på forsiden. Vi er nu tilbage i den samme kløft, hvor R2-D2 i første omgang blev kidnappet af Jawas. Og vi er kun gået 200 meter længere op, og her finder vi det her fantastiske landskab, som jeg må indrømme overgår kløfterne i Death Valley. Men det er lige her, at Luke og C-3PO finder R2-D2. Det er heldigt, at man stadig kan kende det hele, fordi det er faktisk bare store mudderbakker, der er tørret ind, som former alle de her bunker over det hele. Der mangler faktisk bare lige Jabba's palads, så ligner det hele sig selv. Jeg står selvfølgelig i en kæmpe skov op i Nordkalifornien, så det er lidt svært at finde ud af, hvor der er blevet filmet hvad, når det hele bare er træer. Men det er faktisk lykkedes mig at finde nogle af stederne, hvor scener er blevet optaget. Jeg har for eksempel fundet det her ikoniske træ, hvor Luke og Leia kører igennem på speederbike. Vi skal væk fra England og til byen Caserta i Italien. Her ligger der et slot fra 1700-tallet ved navn Caserta Palace, hvor scenerne blev optaget. Der er optaget mange forskellige scener her på slottet, blandt andet scenerne med Queen Amidala og hendes råd. Det her Queen Amidala holder til, som er dronningen på Naboo. Hun sidder deroppe i midten sammen med sit råd, som vi ser gentagne gange i episode 1. Vi er nu kommet til slavekvarteret, hvor Anakin bor sammen med sin mor Shmi. Og de bor helt nøjagtigt bag den brune dør derhenne. Man kan tydeligt kende stedet, men dørene ser noget mere futuristisk ud i filmen, så det er tydeligvis rekvisitter, de har sat op. Og der er tilføjet digitale elementer til baggrunden, som for eksempel de runde kupler. Og i virkeligheden går der en passage igennem her, men den er blevet lukket af i filmen. Det er ikke lige sådan, mennesker normalt tager på ferie. Det blev sådan en afhængighedsting for os, at når vi først havde fundet nogle lokationer, så var vi nødt til at finde resten. Vi skulle fortsætte. Når Qui-Gon og Obi-Wan er på flugt fra battle droids på planeten Naboo, så er det lige her, at vi for første gang møder Jar Jar Binks, da Qui-Gon redder hans liv. Nogle gange har vi kommet frem til præcise GPS-koordinater, og sådan noget, hvor vi skal lede, og nogle gange så er det ellers bare ud og lede i en skov eller på et eller andet bjerg, ikke, for at finde ud af, hvor der er optaget noget. Det er så her, de står og kigger ned mod Mos Eisley. Det er til gengæld meget sjældent, at vi ikke har fundet, hvad vi gerne vil finde, fordi vi er så stædige. Vi kan godt finde på at vandre rundt i en skov i 3 dage, indtil vi finder det nøjagtige træ, hvor der er blevet optaget, fordi ja. vi vil bare finde det. Vi får det jo også. Altså, det er nogle vilde områder, vi står i, så selvfølgelig er det noget, der sidder dybt inde i mig, når jeg står derude, og jeg kommer hjem, og jeg har oplevet det, og jeg sidder, wow, vi har været her i dag. Men samtidig også, når vi sidder og ser filmen igen efterfølgende, så jeg har været der, vi har været der, prøv at se. Altså, vi kan genkende det hele 100%. Det er så sjovt.